Hey yo Simon. Hey yo Jepper. Kan du mærke det? Jeg kan mærke det. Den her studiestart. Det bliver for vildt. Sindssygt. Yeah. Hey yo, hvad så? Velkommen til Medicin og Biomekanik. Kan I mærke det? Det her bliver den vildeste studiestart. Jeg får et nummer for os til jer. Hey yo biomækker, velkommen til, hvor du ligger. Hvad siger jeg? Mediciner, I ser så smukke ud. Tag en tutor under armen, hold en fest på forskud. Hey, det stikker af, det stikker af, hey. Det stikker af, det stikker af. For vi ved, I er nice, studiestarten og studenter. I skal med os i æberen. For I bliver ikke alene, når timerne bliver sene. Tutorerne er typer, der gerne vil forene. Så vi siger til jer. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. I er en 12 ud af 10'er. I Danmarks elite, de andre er en 4. Og alle de andre studier, de hører hvad I siger. Stud med og stud med, nu det får I på papiret. Tag på fodsal, mærk lugten af sprit. Knæk koden til bevæge apparatet, sæt til sæt. Og din tutor er med under starten af vejen. Resten bliver jeres egen. Men I bliver ikke alene, når timerne bliver sene. Tutorerne er typer, der gerne vil forene. Så vi siger til jer. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. For vi siger velkommen, biomækker medicin. Lad os gøre studiestarten nu for glemmelig. Hun har en kæmpe røv, men hun er koordinerende. Hun styrer alle de studerende. Han har en kæmpe røv, men han er koordinerende. Han styrer alle de studerende. Velkommen til en sundhedsvidenskabelig familie. Det bliver ikke nemt, men vi tror på jeres vilje. Så vi siger til jer. I får en god start på det studie her. Bare I humanister vil I ønske I fik med. I får en god start på det studie her. Bare I ingeniører vil I ønske I fik med. I får en god start på det studie her. Bare I biologer vil I ønske I fik med. I får en god start på det studie her. Bare I økonomer vil I ønske I fik mere.